jeg så lige ved lige under stille og roligt. Det er sædet. Så skal I ikke mere af. De der, jeg ved ikke om de går op igennem her. De er faktisk fanget her, når man får ud. Pille dem ud, så skruer vi den vej ned igen. Ikke godt? Så skal du sætte den her på. Prøv at sætte den op, hvor den skal være. Så går du bare lige så langsomt, du kan også tage på afstand. Så. Det er meget skarpere end de andre, den der synes jeg. Gå væk. Så får se den af. Skal vi have det her af? Ja. Ja. Flot. Nej, jo, det kan vi godt. Det synes jeg. Ja. Se. Jeg synes ikke, vi skal have det her. Det er bare en stik. Jo. Ej, det kan sjovt, at sidde live ind. Det er godt. Okay, så skal vi bare have fået dem sat på. Her så lige. Okay. Hvad? Ikke mere, hun gør sådan her. Men jeg synes, man sidder fint nok i den. Skal vi prøve at se, om vi kan få den sat på? Ja, jeg synes. Hvad var det nu? Ja, okay. Okay, vi prøver lige at sætte alt på. Så ikke ordentligt fast, men vi prøver at sætte alt på. Jo, det ene hjul hernede sidder fast, men det her det sidder ikke helt fast endnu. Det er der så det vi